Alt kan jo ske, simpelthen. Jeg var rigtig meget spændt på 1-10. 10. At se ham sådan face to face. Det er mit... Oha, det er simpelthen det bedste. Det fedeste, at jeg kan slutte af for god orden og fulde Thomas Helmi ud, hvis han har en bil. Det kan være, han har en rockstjernebil. Måske en rockstjernebil.